Og vi er simpelthen på vej hjem igen. Det er sidste optagelse. Og vi er nede på hjørnet ved Fursøen. Og jeg vil simpelthen bare gå hjem igen. Så det er reporter John Olsen, Monko TV. Han vil hjem igen. Og jeg vil gå en tur i aften. Så men jeg har fået gået en 4 km, når jeg engang er hjemme. Og det vil jeg så gøre.